op. Pust ud. Glider ned. Hænder benene og går frem. Hænger lidt i ryg. Kigger op. Skubber godt tilbage. Hælene ned. Går tilbage. Ryst lidt, fødderne godt i, og squat ned, fat i vægtene, og retter op med lidt større afstand. Squat ned, og strækker op, presser op, roterer. Gør det igen. Squat ned, op, roterer. Godt i maven. Gør det samme. Træder frem på venstre. Roterer venstre. Frem lidt. Og tilbage. Gør det med højre. Træder frem. Roterer. Begge knæ stadig lige frem. Gør det endelig hurtigt.
Samler hænderne, armene lodret, overarmen tæt ved øret, spænder mave, skrot ned, bøj armene ned, strækker op. Finder balancen på højre. Nu er det hver gang højre. Spænder godt bagsiden og kroppen ret og tipper. Det er ben, der bestemmer fart. Armen hænger bare ned. Igen. Enten om at støtte eller holde benet svævende. Yep.
5. Thank you.
Ryste lidt på hovedet, skulderen og armen, hoften.